Jamen velkommen til det her webinar om prøve i dansk 3. Det er et webinar, som primært henvender sig til folk, der skal til PD3 snart, måske allerede her i november-december, og som har brug for en introduktion til, hvad PD3 egentlig handler om. I det her webinar, der taler jeg dansk, fordi at jeg forventer, at de fleste af jer kan dansk nok. Det skal I jo ligesom kunne, hvis I skal til prøve i PD3. Så nu kan I måske se min dagsorden her. Jeg vil starte med at sige noget kort om de her 3 discipliner, som PD3 handler om, altså skriftlig, læseforståelse og mundtlig. Så vil jeg snakke lidt om fordele og ulemper. Så skal vi lave en lille øvelse sammen, som jeg håber, I har lyst til at være med på. Så vil jeg fortælle lidt om det, vi hos Danish for You kalder argumentationsmodellen. Og så har jeg lavet et punkt, der hedder hjælp. Og det er sådan et punkt, som handler lidt om nogle sætninger, man kan bruge, hvis man til den mundtlige måske ikke lige ved, hvad man skal sige. Så vil jeg fortælle lidt om, hvad vi kan hjælpe jer med, hvis det er det, I har brug for. Altså, vi er Danish for You. Og til sidst, så vil jeg runde af med, at I kan stille de spørgsmål, I har brug for i chatten. Og jeg svarer selvfølgelig på spørgsmålene. Så ja, mit navn det er Karen Baramondes, og jeg er den ene del af Danish for You. Min kollega hedder Malene Nergård, og ja, det er primært os to, som underviser vores kursister online 1-til-1, og det er selvfølgelig privat, og det er meget intensiv undervisning. Lad os gå i gang. Det første handler om læseforståelse. Jeg er sikker på, at de fleste af jer ved, at læseforståelsen består af de her dele. Og der er de her 4 dele, fordi man skal kunne læse på forskellige måder. Den første går ud på, at man viser, at man kan scanne en tekst og lynhurtigt finde svarene i teksten. 2a, der skal man kunne læse og forstå en tekst, så det er sådan lidt mere intensivt. Den første er mere ekstensiv læsning. 2b, der skal man kunne se sammenhængen i en tekst. Det vil sige, at der er nogle tekststykker, hvor man så får mulighed for at sætte et lille nyt tekststykke ind mellem de andre tekster, så det passer sammen. Og 3'eren, det handler primært om ordforråd, hvor man skal kunne forstå, hvad ordet egentlig betyder, og hvilket ord, der passer ind i tekststykket. Og det kan nogle gange være lidt tricky, fordi ordene de ligner lidt hinanden. Men hvis man er god til grammatik, og forståelse af ordet, så vil man kunne vælge det rigtige ord. Og det er det går ud på, at man kan se et ord. Skal det være et verbum, eller et substantiv, eller et adverbium? Og det kommer jo an på teksten. Så er der den skriftlige opgave, og jeg skal også lige sige, at til november, der ligger den skriftlige eksamen. Først så laver man læseforståelsen, og bagefter så laver man den skriftlige fremstillingsopgave. Og det er på samme dag, man gør det. Og I skal huske, at I skal tilmelde jer eksamen senest den 1. september. Der er deadline. Der er en her i chatten, der spørger, om det bliver optaget, og om jeg vil dele det senere, og det vil jeg gerne
Så yep. Den mundtlige fremstilling, det handler om 2 dele. Den første, det er en præsentation, hvor I får et emne af Sprogcentret, og I skal forberede jer rigtig godt på det emne, fordi man forventer, at I har forberedt jer grundigt, fordi I får dage til at forberede jer. Så det skal sidde lige i skabet. Det skal være spot on. Det skal være, der skal være, I skal have en god udtale. Det er meget vigtigt, at I her viser, at I kan udtale det, I selv har skrevet rigtig godt. Bagefter så bliver I stillet spørgsmål af eksaminator, og det er en rigtig god idé, bare et lille trick, at inkorporere spørgsmålene indirekte i jeres præsentation. Giver det mening? Delprøve 2, det er et ukendt emne. Det er et billede af en situation, og her får I nogle spørgsmål, som ministeriet har formuleret. Så det er ikke eksaminator, der formulerer det, men altså ministeriet. Det skal være lige for alle. Så vil jeg sige, nu er vi kommet herned til fordele og ulemper. Og her vil jeg bare sige, at det er faktisk det, som PD3 basically handler om. Altså fordele og ulemper. Kan du diskutere fordele og ulemper, så er det så på dansk inden for forskellige emner, så er du nok klar til PD3. Det hedder en fordel, fordelen, fordele, fordelene, en ulempe, ulempen, ulemper, ulemperne. Men det her, det er altså den måde, man kan formulere det på. En ulempe kan være at, en fordel kan være at, og en ulempe kan være at. I flertal hedder det, fordelene kan være at, og ulemperne kan være at. Man kan også sige, der kan være fordele ved at, der kan være ulemper ved at. Og her, der er det altså ved, der er præpositionen. Der kan både være fordele og ulemper ved at et eller andet. Jeg håber, det giver mening. Nu kommer vi så til en øvelse her. Hvad er fordelene og ulemperne ved at bo i en by? Og hvad er ulemperne og fordelene? Det har jeg lige glemt. Hvad er fordelene og ulemperne ved at bo på landet? Prøv lige at formulere et par sætninger i chatten. I kan få inspiration for de her tegninger, der er i øvelsen. I får lige 5 minutter. Der er 3, der er i gang med at skrive her. Jeps, så kom der en her fra Asra. En fordel ved at bo i byen. I skal altid huske at skrive, hvad vi snakker om. En fordel ved at bo i byen kan være, at man kan vælge man kan vælge mellem mange kulturelle begivenheder. En ulempe ved at bo på landet kan være, at man skal køre meget i bil. Tak for det, Asra. Nu kommer der så en mere her fra Svetlana. Fordelene ved at bo i byen kan være, at man nemmere kan finde et arbejde, og at offentlig transport er tilgængelig. Det vil være en fin sætning. Så er der Gital. Jeg kan se fordele eller ulemper om landet. Her vil jeg sige, at jeg kan både se fordele og ulemper ved at bo på landet. Onat skriver, en ulempe ved at bo i byen kan være, at der er mere forurening end på landet. Ja. Maslum, der er både fordele og ulemper ved at bo i en by. God sætning. En ulempe kan være, at man
ikke kan have et roligt og afslappet liv, da livet i byen kan være lidt hektisk. Det er fint, I er på vej. Prøv at arbejde mere med den her struktur. Og så vil jeg vise jer et eksempel på en tekst, som vi har skrevet om fordele og ulemper. Og til den tekst har vi brugt en argumentationsmodel, kan man sige, kan vi kalde den. Og den kan du bruge, når du skal formulere en række argumenter for noget, som du både synes har positive og negative sider, altså fordele og ulemper. Så man kan starte med at sige, jeg synes, at der både er fordele og ulemper ved at bo på landet og i byen. Fordelene på den ene side, bla bla bla, og så kan man komme med første argument og skrive for det første. Husk inversion, hvis I starter med et adverbial, som for eksempel på den ene side, kan det, for det første er det, altså verbal subjekt, for det andet er det. Og til sidst, for ikke at bruge mere, for eksempel for det tredje, det vil måske blive lidt for meget, så kan man bruge en af de her, herudover, desuden eller derudover. Så går man over til ulemperne. På den anden side, for her opskrev vi på den ene side, for det første, for det andet, og så bruger man et desuden, og til sidst, så kan man opsummere med alt i alt, eller således kort sagt, med andre ord, eller man kan sige sammenfattende, kan man sige at, på den måde kan man sige at, og der er andre muligheder end det her. Det her det er bare for at give jer en idé om, hvordan man ligesom kan tage hul på at argumentere og strukturere en tekst. Hvis man ikke er så stærk til dansk, så er det måske en rigtig god idé, er min erfaring, eller er vores erfaring, at man ligesom deler det op, så man først taler om fordelene for eksempel, og bagefter taler man om ulemperne. Så det er helt tydeligt for eksaminator og censor, at okay, nu er det det her, vi taler om, og nu er det det her, vi taler om. Ja, her har jeg så lige skrevet en tekst, og igen, den kan man skrive på rigtig mange måder. Det her det er bare et eksempel på, hvordan vi har brugt argumentationsmodellen her. Jeg synes, at der både er fordele og ulemper ved at bo i byen. På den ene side synes jeg, at man har mange flere muligheder i byen end på landet. For det første er der flere steder, man kan søge job, og dermed også flere forskellige steder, man kan arbejde. Og for det andet er der langt flere kulturtilbud, for eksempel biografer, teatre og museer. Herudover har man i byen normalt alting tættere på, hvilket jeg synes er utrolig praktisk. For eksempel når man skal købe ind eller aflevere og hente børn i daginstitution eller skole. På den anden side er der også en række ulemper ved at bo i byen. For det første synes jeg, at der er alt for meget forurening og farlig trafik. For det andet er boligpriserne normalt meget højere i byerne end på landet. Desuden er man langt fra naturen, noget jeg virkelig kan savne, specielt i sommerhalvåret. Således har jeg et blandet forhold, eller et ambivalent forhold til det at bo i byen. Så det her, det kunne være et eksempel på, hvordan man beskriver fordelene og ulemperne ved at bo i byen. Og igen, husk inversion ved sætningen ikke starter med et subjekt. Det er en god ting at vise til PD3, at man har styr på inversion. Men ellers så er det også en fin struktur at gå med helt simple sætninger,
som nu skriver jeg det lige i chatten, så man har subjekt, verbal, adverbial, hvis der skal være et adverbial, og så har man i ledsætningerne subjekt, adverbial og verbal. Hvis man ikke kan huske inversion, så lad være med at bruge det. Jeg kan lige komme med et eksempel. Jeg synes, det er subjekt og verbum, at det er dejligt at bo i byen. Så her har vi ikke nogen adverbialer. Så her har vi bare subjekt, verbal og subjekt, verbal. Hvis jeg så skal indsætte adverbialer, så vil sætningen lyde sådan her. Jeg sender den lige, så I kan se den. Hvis nu jeg skal bruge adverbialer, så vil jeg sige, jeg synes ikke er adverbialet, at det ikke er dejligt at bo i byen. Så den første sætning, I kan se, jeg synes, at det er dejligt at bo i byen, det er, der er ikke nogen adverbialer, og nede i den næste, der er adverbialerne i både hovedsætningen og ledsætningen. Så husk at placere adverbialerne de rigtige steder. Det her oppe, det er alt sammen noget, som I både kan bruge til den skriftlige og den mundtlige eksamen. Når I laver præsentationen, så prøv at være struktureret omkring jeres emne, ligesom I var det til den skriftlige opgave. Det er ikke sådan, at det skriftlige er en helt anden ting end den mundtlige, fordi strukturen skal være der begge steder. Det håber jeg giver mening. Så er der de her sætninger, som sagt. Undskyld, jeg er lidt nervøs, så jeg kunne ikke høre, hvad du sagde. Vil du sige det igen? Det er ikke en god idé at sige, faktisk, at man ikke forstår, hvad der bliver sagt. Så man skal ikke sige, undskyld, jeg forstod ikke, hvad du sagde, eller vil du sige det igen? Fordi det trækker lidt ned i karakter. Så hellere sige, undskyld, jeg er lidt nervøs, så jeg kunne ikke høre, hvad du sagde. Vil du sige det igen? Fordi så er der alligevel lidt mere forståelse for, at det her det er en eksamenssituation, og at du er nervøs. I ved nok, at nogle gange, når man er nervøs, så kan man simpelthen ikke høre, hvad der bliver sagt. Det er en meget naturlig reaktion, og det tror jeg, at eksaminator og censor godt kan forstå, kan være lidt et problem. Hvis man siger den her sætning, så viser man, at man kan tale dansk. Så man spilder ikke nogens tid. It's not a waste of time. Fordi man ved, at så kan eksaminator og censor høre, at man faktisk taler dansk. Det her, jamen altså, det bruger vi jo rigtig meget på dansk. Hvis I lytter til danskere, så vil I høre, at jeg vil næsten sige 90% af alle sætninger starter med jamen altså. Hvis man får et spørgsmål, så er der mange, der starter med jamen altså, det er fordi bla bla bla. Hvis nu I får et spørgsmål, som I lige skal tænke lidt over, eller I måske ikke rigtig er sikre på, at I forstod, så kan I sige sådan, nå, godt spørgsmål, lad mig lige tænke, tja, man kan ligesom få tiden til at gå med at tale dansk, men man kan ikke lige svare på spørgsmålet med det samme. Så det er også en god filler, vil man sige på engelsk. Altså, det kan der jo være mange meninger om. Det her, det er også en sætning, man kan bruge i mange situationer. Den åbner ligesom for noget op for emnet,
Så den her, den kan man også lære sig selv uden at bruge. Det var bare 3 eksempler. Vi har også mange andre eksempler. Nu er det her jo kun et webinar, kan man sige. Så altså det vi kan hjælpe jer med, hvis I har brug for det, vi kan jo være et alternativ til sprogundervisningen i skolen. Nogle gange så kan det være svært at få lov til at tale så meget i en klasse, hvor der er mange kursister. Så vi hjælper jer med de forskellige discipliner, altså læsforståelse, skriftlig og mundtlig, og hos os vil I også se eksempler på det. Altså alle eksempler på alle disciplinerne, som vi kan øve og træne og arbejde med en til en. Og vi hjælper dig så med at forme og strukturere dit sprog. Så vi tager udgangspunkt, vi starter med at arbejde med dit sprog, og ser, hvad vi kan bruge, og hvordan vi så ligesom kan få noget mere på, eller måske strukturere det, så du bruger det i en PD3-kontekst. Derudover så kan vi jo hjælpe dig med at tænke lidt strategisk, måske lidt simpelt, give dig nogle sætninger, som du kan bruge i forskellige sammenhænge. Det kunne for eksempel være e-mailen. I den skriftlige PD3, i den her e-mail, som man skal skrive, der kan man for eksempel altid starte med at skrive hyggeligt at høre fra dig. Det er altid dejligt at snakke med dig. Hvordan gik det med fodboldkampen? Vandt I? Altså, at man lige starter med noget, som er universelt, en tekst, som man kan bruge i alle e-mails. På samme måde kan man også slutte en e-mail af med at sige for eksempel, skal vi ikke snart mødes? Har du lyst til at komme hjem til mig i weekenden? Eller man kunne også sige, har du lyst til at mødes og drikke en øl? Og så sige, passer det dig? Eller i weekenden? Eller hvordan lyder det? Så hjælper vi selvfølgelig med relevant ordforråd. Vi hjælper dig også med at blive mere tryg ved at skrive på dansk. Og selvfølgelig din grammatik og din udtale, og i det hele taget ikke bare til at blive bedre til at skrive en PD3, men også til at bruge det i din hverdag. Det, der var hovedformålet med det her webinar, det var at fortælle jer, at altså, fordele og ulemper er noget, som er super vigtigt, at man kan diskutere på dansk. Hvis man ikke kan det, så er det nok ikke lige nu, I skal tage PD3. Det er det vigtigste. Nu har jeg sat dejlig lang tid af til at stille spørgsmål, så I skal være velkomne til at stille spørgsmål. Det kan være praktiske spørgsmål, eller det kan være mindre praktiske spørgsmål. Værsgo. Nu spørger Svetlana, hvor godt skal ens dansk være til at få minimum 7 for den mundtlige del? Hvad er det, der er det vigtigste? For at få 7 skal man helst kunne forstå alt, hvad du siger. Altså, jeg mener, udtalen skal være god. Ikke perfekt, men god. Og du skal kunne svare på spørgsmålene på en relevant måde. Det behøver slet ikke at være perfekt. Det behøver ikke at være langt, hvis du skal have 7. Man skal i hvert fald kunne forstå det meste af det, du siger. Og din udtale og din grammatik skal være nogenlunde på plads. Vi plejer at sige, at det må ikke kollapse. Giver det mening? Charlene, du skriver, at jeg har brug for hjælp med at være klar til PD3. Altså, hvis der er nogen af jer, der har brug for hjælp fra os, fra Danish for You,
så er I velkommen til at sende en mail til info Danish for You. Så kontakter vi jer. I kan også gå ind på vores hjemmeside, og den hedder danishforyou.dk. Og der kan I se vores priser, og der er også links, et booking link, hvor I kan booke et gratis møde med os. Så kan vi høre, hvordan I taler dansk, og vi kan vise jer, hvordan vi arbejder. Vi er jo heller ikke helt gratis, så prøv lige at tjekke vores priser også, for det betyder jo også noget. Nogle af jer kan måske få betalt jeres timer gennem jeres arbejde. Jeg ved, der er arbejdspladser i Danmark, som gerne vil hjælpe deres medarbejdere med danskundervisning. Så prøv at spørge din manager eller din chef, om det kunne være en mulighed. Svetlana skriver noget her igen. Lige et spørgsmål til. Hvad sker der, hvis man består en del, for eksempel skriftlig, og klarer ikke den mundtlige? Skal man tage hele eksamen igen? Ja, det er et godt spørgsmål. Nej, det skal man faktisk ikke, fordi det er gennemsnittet, der gør, om man har bestået. Man kan bestå med den karakter, der hedder 0,2. Så du kan faktisk, lad os sige, du får 0,0 i den skriftlige, og du får 0,2 i læseforståelse, og så får du 7 i mundtlig, men så har du bestået. Så man tager simpelthen gennemsnittet. Man skal lige huske, at den mundtlige del, den tæller for 2 karakterer. Det vil sige, man har 4 karakterer i alt. Hvis der ikke er flere spørgsmål, så vil jeg bare sige tak til alle jer, der deltog. Jeg håber, I fik noget ud af det. Og tak for nu, og hej hej.